Hej, det er Linda fra Mayfair Creatives. Jeg har besluttet mig for, at den her gang, der vil jeg forsøge at lave en tutorial video. Det er min allerførste, så jeg håber, I vil bære lidt over med mig. Jeg vil lave en tutorial på, hvordan man kan lave et kort ved at bruge de her Dilution Sprays fra Ranger. Dilution Sprays findes efterhånden i, jeg tror det er 24 farver. Men man behøver altså slet ikke have dem alle sammen. De er meget kraftige i farven, så de er meget drøje. Derudover så skal jeg selvfølgelig bruge et stykke papir, jeg kan miste på, og en kort base. Jeg skal også bruge lidt stempler. Jeg har både det her Hero Art stempel med en blomst, og så har jeg et tekststempel, som jeg ikke kan huske hvorfra. Så skal jeg bruge en tape runner. Jeg skal bruge en inkpad. Jeg har valgt en StazOn, fordi det skal være en af dem, der ikke er vandopløselige. Så har jeg selvfølgelig et par akrylplader, jeg også bruger. Jeg har min double stamp scrubber, hvor jeg renser mine stempler. Og så har jeg en række forskellige dilution sprays. Jeg har valgt nogle grønne, og så ellers gul, orange og rød. Så bruger jeg min varmepistol. Det er når jeg skal tørre tingene med. Så skal jeg bruge nogle tørreservietter. Jeg har også nogle vådservietter. Jeg bruger en hvid pen til lige at tegne stregerne op med til sidst. Så bruger jeg en vandpensel, og så bruger jeg et stykke madpapir. Allerførst så starter jeg med at tage den baggrund, jeg skal farve på. Og så tager jeg min Dilution Sprays. Jeg starter med den lyse. Det her det er den limegrønne. Og så bagefter tager jeg lige nogle steder med den mere klar grønne, julegrønne, som jeg kalder den. Så tager jeg lige en tør serviet og lige lægger over. Og jeg synes, det giver en meget fed effekt. Lige at duble lidt af farven af nogle steder. Plus så kan jeg også lige få tørret mit underlag. Så tager jeg min varmepistol og tørrer. Jeg tørrer altid lige på begge sider for lige at forsøge at rette papiret lidt ud igen. Og så det krøller meget op, når det lige tørrer. Og så lige varmer det lidt på bagsiden igen. Så retter det sig lidt ud. Det tørrer meget hurtigt. Det er ikke fordi det er så voldsomt. Og når først det er tørt, så smitter det altså ikke af. Retter lige papiret godt ud. Og så skal jeg til at stemple. Sørg for at fordele stempelsværten godt ud over hele stemplet. Jeg tænker mig at stemple sådan lidt ud ved siden af kortet også, så derfor så lægger jeg lige madpapiret under. Af en eller anden grund, så kan jeg ikke få det her stempel til at sidde fast på, akrylklodsen. Heldigvis så er det rimelig stabilt at bruge uden akrylklodsen også, så det kan lade sig gøre. Bare lidt irriterende, hvis man regner med, at det sidder fast. Heroppe. Sådan der. Madpapiret lægger jeg lige til side igen. Så skal jeg til at farvelægge. Og der gør jeg det, at jeg lige tager en lille smule farve. Det røde skal jeg bruge meget, meget lidt af. Plus at rød er også en meget drøj farve. Den orange skal jeg bruge noget mere af, så der tager jeg lige sådan et spray. Og det samme det gør jeg med den gule.
ikke, om I kan se det deroppe. Nu trækker jeg det lidt længere over. Så skal jeg bruge noget papir og min vandpensel. Så starter jeg med den lyseste, som er den gule. Suger godt op i penslen. Og så begynder jeg ellers at farvelægge. Så bliver jeg færdig med at farvelægge det hele. Fordi det her det er sådan nogle kraftige farver, så er vandet i min vandpensel taget farve efter det. Det er altså ikke værre, end at man bare hælder vandet ud af den. Simpelthen lige skiller den ad, hælder vandet ud af den. Så kan man jo så også lige skylle penselspidsen rigtig grundigt. Og så fylde noget mere vand i, så er den klar igen. Den er ikke ødelagt. Når jeg er færdig med at male, så tager jeg lige at tørre det hele en gang mere. Denne her gang skal det tørres rigtig grundigt. Man kan et langt stykke hen ad vejen sørge for at lige dubbe af, når man har lagt farve på, lige dubbe af med en tør klud eller en tør serviet. Men man hiver bare lidt af farven med op samtidig. Det skal man lige være opmærksom på. Så jeg er ret sikker på, at det er tørt. Jeg retter lige papiret ud. Og så tager jeg min hvide pen. Og så tegner jeg alle linjerne op. Jeg kan godt lide, det ser sådan lidt rodet ud. Så derfor så gør det mig ikke så meget, at jeg ikke rammer præcist oven i de sorte streger. Man kan også redde de der steder, hvor det er svømmet lidt ud over det hele. Det kan man redde ved at og ikke ramme de sorte streger helt. Når det er sådan, at man lægger de her streger på, så skal man jo også lige være opmærksom på, at nogle af bladene måske ligger bag ved de andre. Ligesom jeg har gjort her. Og ligesom jeg kommer til at gøre herover også. Så der er et blad fra blomsten længere op, som går ind under her. Det markerer jeg simpelthen ved at lige at den, der ligger øverst, det er den, hvis blade jeg tegner op med den hvide. Den her hvide pen er jeg super glad for. Den hedder Hybrid. Og det er faktisk en, jeg har købt ved Bog og Idé. Jeg har prøvet flere forskellige. Og der er bare ikke nogen af dem, jeg har sådan været rigtig tilfreds med. Ikke engang Jelly Roll, som ellers rigtig mange mennesker sværger til. Jeg synes simpelthen ikke, den skriver ordentligt. Hvis man nu synes, at nu kommer jeg den grønne farve på først. Hvis man synes, at nogle af bladene som her, at de bliver lidt for mørke, og der er lidt for meget grønt på, så kan man lægge noget vand på og trække noget farve op. Det kan man have lidt held med. Men altså ude i naturen er det jo også, hvad kan man sige, farver, der flyder sammen. Så der må jeg kende lidt lige netop der er jeg altså ikke så krakilsk. Den eneste tidspunkt, hvor jeg gør det på, det er hvis det er sådan, at jeg ikke kan få farve nok frem. Og så hvis det grønne det er så mørkt, så den gule ikke vil træde ordentligt frem og være gul, så vil jeg måske gøre det. Jeg tørrer lige kortet en gang mere, for at være helt sikker på, at det er tørt. Sådan der. Så er det klar til, at jeg kommer mit tekststempel på. Det har jeg selvfølgelig sat på min akrylplade. Og bruger min STAZON. Og forsøger at gøre det lidt lige.
Og se om det lykkes. Jeg synes ikke, det er så vigtigt, at den ikke bliver tegnet fuldstændig op, fordi jeg gør faktisk det, at jeg bruger den hvide pen på det stempel også. Gør lige mit stempel rent. Sådan der, så er det klar til næste gang. Igen så tager jeg min hvide pen og lige tegner op. Det er vist egentlig en dårlig idé. Det forsvinder fuldstændig, kan jeg se. Så tager vi en sort en i stedet for. Man kunne også have valgt at stemple på et stykke hvidpapir og så stands det ud. Enten med en punch eller en die i en Big Shot. Jeg kan egentlig godt lide, at når der er så meget spil hernede, at det så er meget simpelt heroppe i hjørnet. Sådan der. Så er det klar til at blive sat på min kortbase. Det bliver da godt nok skævt. Sådan der. Og jeg havde min tape runner. Tager lige hjørnerne, og så, fordi det her papir det er så ujævnt, så tager jeg faktisk rimelig godt ind i midten også. Op langs siderne. Sådan der. Og så har jeg faktisk, det har jeg glemt at finde frem. Jeg har mit eget lille stempel her. Og som jeg altid stempler bag på min kort. Sådan der. Der har jeg fået vippet stemplet lidt, så der er kommet en sort kant. Det er der ikke noget at gøre ved. Det er håndlavet. Og så var der et kort der, klar til at blive sendt afsted. Rigtig fint sommerkort. Tak fordi I kiggede med.